Sådan der. Ja, der Yusuf. Her spiller jeg noget MV3, hvor jeg spiller mod Anders, som har det der Monkey King. Yep. Super, du starter bare. Vi spiller noget Free for All i 10 minutters tid med unlimited point. Vi ser, hvem der er bedst. Jeg håber på, at jeg vinder. Det er godt at vinde. Og jeg er ikke ret god til at spille. Jeg havde det her med at spille. Jeg begyndte 25. Er du kommet ind? I 12. Er du kommet ind? Nej. Det er godt, det er ikke. Så lidt tid. Jeg snart den. Der. Og jeg starter med shotgun. Ja. Jeg har aldrig været vild med shotgun. Okay. Jeg røg lente til det. Shotgun også. Okay, der har jeg set. Ja, så tager jeg bare. Nu lader jeg på shotgun. Stadigvæk, jeg siger stadigvæk, jeg røg til det. Ej, fuck dig, Tobias. Snaps. Jeg får lige lidt med min AK her. Hvad er det til? Nej, det er godt. Eller min Deagle. Ej, du får lidt med min AK. Det har du fortjent. Ja, okay. Sassens. Hvorfor kommer du den der? Lol, ikke det. Lol. Nej, jeg synes, det var sådan selv. Det er så... Ej, jeg prøvede med pistol. Deagle. Fuck dig, Tobias. Nu får du med dit eget våben at bestille. Det gør du også. Bare med lytte på. Fuck, jeg har egentlig et til score. Så kommer sniper væk. Så... Kommer sniper væk til den. Det var du brugt sniper, vel? Ja, hvad bruger jeg lige med? Men ikke, hvis du bruger sniper. Ja, jeg bruger den med. Hvad har du? Ja. Nej, du sidder i camper, nu ved jeg det. Fuck dig, Tobias. Få lidt med dem her bestille. Hvordan kører du nu af? Nej, du kniv den. Sart. Sart. Fuck, hvor vildt, Tobias. Det fik jeg så specielt. Ej, det der var tæt på. Ja, det var det. Okay, sniper det vist ikke mig. Heller ikke i mig, men Det er så sjovt. Hvad er det? jeg hader sniper, jeg ikke. Det er løgn, det der, Tobias. Jeg kræfter med orden, hvis det skal være shotgun-kamp. Fuck, du er heldig. Sejt. Ja. Nu har jeg gået bare at være god. Det er Så. faktisk ikke så meget. Nej, mand. Tart. Tart? Hvem fanden kan du lide tart, mand? Øj.
Jeg har ikke andet. Du skal ikke tro, jeg er elendig med sådan noget her. Nu tager jeg nemlig din shotgun, og så tager jeg min egen shotgun. Jeg har 2 våben. Okay, så prøv at striker. Prøv at godt striker. Okay, nu vil jeg lige se, om jeg kan nakke dig med dit eget våben. Fuck, det var tæt på. Du bruger bare sådan et skodder. Der er mega nyhed. Bare fordi jeg kom til at bruge den i en bane, hvor der var 900 timer til at skulle spille. Så bandede de mig, fordi jeg rendte med den. Her tror jeg sjovt. Jeg har lige set dig. Det var du bare det her. Hvad fanden er du? Jesus! Sådan noget. Hvor sådan var skal så meget? Det fandt mig. Kom derop. Ej, hvad er noget? Jeg tager nogle gange faktisk. Det er super. Du har hack, Tobias. Nej, jeg har ikke noget hack. Det kan jeg også for eksempel. Det kan jeg også. Jeg har ikke noget hack. Det var godt. Ej. Ej, men. Prøv at bruge dem, jeg kan prøve det nu. Og jeg rører med det her våben bare. Det gør man så for. Så jeg får det så kraftigt. Jeg prøvede bare at tage dit våben med mit ekstra våben. Nu prøver jeg bare at nakke dig med pistol. Jeg ved ikke. Nå, jeg skulle lige til at skifte med en MP7. Så jeg har en anden ting. Det er starterplan på. Det er kraftigt med noget. Det er næsten uvirkeligt, mand. Altså. Bare den hører med brug for laderne bare sådan 1000 gange hurtigere end normalt. Sygt. Jeg troede, de startede med mit ekstra våben. Okay. Og pludselig nogle gange er jeg lidt vild med sniper. Eller shotgun. Det var det der hed. Fuck mig om præcis den sådan her shotgun. Den skal til at rende lidt mere. Wow. Jeg har fundet dig nu. Ja, okay. Det er fordi jeg har gjort hvide, Tobias. Ja. Så kan du bare lære det, kan du. Ja. Fuck, jeg blænder mig selv. Det var smart. Ikke? Jeg elsker den taktik der. Fuck dig. Du er så meget færdig. Det var man så. Nej, så rammer jeg ikke. Ej, hvordan vidste du lige præcis der? Jeg var her UAV. Nå. Nej, du havde dig. Jo, jeg havde. Nej, du er bare god. Okay. Du må ikke se den. Så vil det godt være kastet.
Og jeg får sådan noget. Jeg hader shop. Nå, hvad kigger du? Der. Nå. Jeg er sikker på, at jeg har det. Oh shit! Oh, snap. Nej. Jeg har altså også hurtigladning på den her, og så pludselig jeg kan knife hurtigt. Kender du den? Oh. Fuck dig, Tobias. Nej, du vinder. Du vil tage rundt mere. Nej. Det var godt bagefter. Nej! Jeg troede, jeg kunne få final kill. Fuck dig. Så selv du gemmer dig. For helvede. Øj. Jeg vandt da. I skal lige se det sidste kill her, mand. Og hvis jeg ikke havde skudt, så havde du ikke set mig. Pis. For helvede. Hvis du ikke er Du væk. kan bare løbe hen og knifede mig. Ja, men så er det jo godt, jeg vinder. Ja, jeg tager af. Yes. Så må man så gøre noget mere lige med. Vi ses. Bye bye.